Jeg har jo startet sådan ret tidligt med musik, eller jeg kommer ikke fra en musikalsk familie som sådan. Mine forældre har ikke spillet musik. Så min søster startede med det, hvor min mor sendte mig til musikskole. Så spillede jeg saxofon og gik til noget kor. Men jeg gik ikke sådan rigtig så længe, før jeg sådan faldt lidt ud af det igen, og hellere ville spille en masse basket eller spille en masse sport. Så jeg kom faktisk først tilbage ind i det, da jeg var omkring i så 8. og 9. klasse-agtigt. Så jeg har set mine fætre sidde med, hvad er det nu der gamle program, hed VJ eller et eller andet, hvor man ligesom kunne sidde og sætte en masse brækker op og sådan komponere sine egne tracks på den måde. Jeg har set dem sidde rigtig meget i det, så jeg tænkte, sådan noget, jeg må også lave sådan noget lignende. Det kunne være super fedt at prøve det. Så da jeg fik min første computer i, jeg tror det var 9. klasse eller sådan noget, downloadede jeg FL Studio med det samme. Og derfra, kan man sige, der starter man med at lave en masse bedroom beatmaking, ikke? Og køre lidt i det og prøve lidt af det af. Og jeg vidste ikke sådan rigtig, hvilken retning det lige skulle gå, fordi det var svært ligesom rigtig at udtrykke sig, når man ikke vidste, hvad man lavede, og ikke sådan rigtig havde en vej. Så jeg begyndte bare at lave rigtig meget af det, jeg lyttede til. Jeg startede med at gå rigtig meget på SoundClick, lytte til en masse beats derinde, og faktisk kopiere rigtig mange beats derinde, hvor jeg bare sad og lyttede til dem, og lyttede til hver eneste lille element, der var derinde. Og ligesom prøvede at kopiere det og genskabe det. Så var det først lidt senere, da ligesom jeg havde lyttet til meget R&B før i tiden, eller det kom i hvert fald gennem min far. Og det var sådan noget, okay, lige til Joe, til, hvad hedder han nu, Tyrese, alle de her ting, det er Underdogs, og alt det, som de har produceret, og Marion, og alt sådan noget. Så jeg begyndte at lave rigtig meget fløde R&B. Jeg begyndte at komme meget ind i det, også med mine fætter, som der sang, og sådan. Og så begyndte jeg langsomt sådan at have en retning på en måde, hvor det var meget pop R&B, sådan meget fløde R&B-agtigt. Og det var jeg inde i måske et par års tid eller sådan noget, og så begyndte jeg at rykke lidt mere ind i noget hip-hop og noget boom-bap, fordi jeg også lyttede til meget af det før i tiden, noget Biggie og noget alt det her, og prøvede mig lidt af med det, fordi jeg ligesom synes, jeg havde fået gjort mine ting med R&B'en. Og efter jeg ligesom havde fået prøvet det af, måske til ham sådan 17-årsalderen, 17-18-årsalderen og sådan noget, så begyndte jeg at lytte til rigtig meget sådan noget London dubstep, vi kender sådan noget deep midi og Swindle og Silky og nogle af alle dem, der lavede alt det der. Og de havde en super simpel lyd, men det var også lidt mere elektronisk, end hvad jeg havde lavet før. Og sådan ligesom begyndte at dykke lidt mere i det elektroniske på en måde og lave nogle lidt anderledes lyde, lidt anderledes rytmer på mange punkter. Lidt mere bass-tungt end meget af det andet, jeg har lavet. Og så var jeg sådan meget ind i det, så havde jeg rykket mig fuldstændig fra R&B, og rykket mig fuldstændig fra hiphop, og så var jeg kun ind i det i et stykke tid. Og så gik der ikke særlig lang tid, så fandt jeg ligesom det her kollektiv, der hedder Soulection. Og jeg lavede det her radioshow, og jeg begyndte at lytte til deres musik. Og de ramte bare virkelig det her midterpunkt af alt, hvad jeg havde lavet før. Sådan hvor det, jeg havde på det her soulede, blues-agtige R&B, der var inde i det. Men det var også blandet med nogle elektroniske elementer nogle gange, eller nogle hiphop elementer. Og så kom de her trap elementer jo ind, som er blevet det store nu i dag, ikke? Hvor man ligesom fik sammensmeltet af det her til en lyd, som jeg virkelig bare kunne føle, fordi det var alt, hvad jeg allerede havde lavet før på en måde. Men de her ligesom kunne finde ud af at binde det sammen. Og så begyndte jeg at finde rigtig meget inspiration derfra. Og ligesom tage den der lyd rigtig meget til mig, og de her tykke akkorder og sådan nogle ting. Hvis der er en fra Selection Crew der, så var helt klart sådan en som Mr. Carmack, som der ligesom både kunne lave virkelig, virkelig hårde trap bangers og sådan virkelig hård elektronisk lyd, man kunne bruge til festivaler og sådan noget. Virkelig går man også til, man føler ind i sin kerne, ikke? Hvor man også sådan, lige pludselig kunne man bare vende 180 grader og bare lave noget helt flydende og helt svævende. Og sådan, det var det, der gik op for mig, at det måske er meget vigtigt også at være, hvad hedder det på dansk, versatile, alsidig. Og ligesom kunne finde ud af at dykke ned i de forskellige, kan man sige, stemninger og følelser, der kan være. At man ikke bare hænger på én ting, at man ligesom kan finde ud af at mixe, eller ikke mixe det, men ligesom blande de her forskellige elementer. Og selvfølgelig er der én plads til hver sin tid, eller én ting til hver sin tid, hedder det vel. Og det er jo ligesom bare at lære at adskille det, og ligesom lære at kunne udtrykke sig på de forskellige måder. Så hvis jeg skal tage fat i
bestemte kunstnere, som der virkelig har haft stor betydning for mig, eller som bare virkelig har lyttet til, hvor de bare rent kan man sige, underbevidst har haft en indflydelse. Så også en som Terrace Martin, fordi at han havde en saxofon med, og det var noget, som jeg spillede af, og sådan, hvad, kan man virkelig bruge saxofon på den måde på sine tracks, eller sådan, kan vi lige inkorporere saxofon på den måde i hiphop beats, eller i mere soul beats, og så senere hen, så har han jo begyndt, og så har han jo arbejdet på Kendrick Lamar's albums, og så videre, alle de her ting her, og virkelig godt for mig, hvordan i kernen af hiphop og jazz og mange af de her ting, hvordan de bare er der de her solo ting, de er nødt til at være der på en måde, eller de er en del af det. Man kan ikke så rigtig undgå at komme forbi dem. Så Terrace Martin var virkelig en øjenåbner for mig på den måde, at det kan godt være nyt, og det kan godt være nyskabende, selvom man bruger et gammelt instrument, eller en gammel metode, eller nogle gamle skalaer, eller den slags. Lad os se, hvad har vi ellers på den her liste? Ja, altså, sådan noget er også begyndt at, fordi jeg har lige spillet klaver og sådan rigtigt. Og når man begynder at producere, sådan før i tiden, så har jeg bare siddet og klikket tingene ind, sådan virkelig langsomt, slavisk, og sådan ikke vendet mig til at bruge mit midi-keyboard. Jeg fik et midi-keyboard ret sent. Men en, der sådan virkelig gav mig lyst til at lære at spille bedre, det var en japansk komponist, der hedder Ryuichi Sakamoto. Og han har lavet et track, eller ikke nogen tracks, han har lavet flere tracks. Han har også lavet nogle scores til blandt andet Babel. Han har også lavet til The Revenant, lavede han også til. Men et track, der virkelig betyder meget for mig, er det, der hedder Merry Christmas, Mr. Lawrence. Som er sådan... Det er virkelig sådan meget flydende, men det var bare det her klaverspil, og meget bløde klaverspil, og måden, de kunne bruge sig akkorderne i det, for den sags skyld. Og måden, han bruger akkorder. Og det var virkelig noget, der sådan, fik mig til at indse, hvor vigtige harmonier er. Også i track. Igen for at lægge stemningen, men også bare det med, at man kunne have noget helt uden trommer, helt uden noget som helst, som egentlig kunne være meget stærkt alligevel, og meget, kan man sige, ikke omfattende, men virkelig noget, der tog fat i dig på en måde. Så lad os se. Så også, hvis man skal tænke på, sådan, hvis der er én person inden for den her R&B-ting, der var jeg inde i den, så var det helt klart R. Kelly. På den måde, at han har været der igennem rigtig mange perioder af R&B'en, helt fra 90'erne jo, og virkelig lavet nogle af de gamle tracks, lige sit Bump and Grind og sådan nogle ting der. Men han var også med i overgangen til år 2000'erne, hvor han i år 2000 der lavede en album med tp2.com, som virkelig var sådan en rigtig god overgang fra 90'erne til 2000'erne, og han var med til at skabe den her bro, der var, hvor at R&B måske blev lidt mere bad boy-agtig, og lidt mere... ikke sige gangster, men det blev lidt mere sådan, du ved, lidt mere eksplicit i det på mange måder. Der var ikke klart lige så meget låg på mange af de her ting her, synes jeg i hvert fald, man kunne føle på det album. Og derfor så har han jo bare fulgt med, og virkelig været en inspiration for rigtig mange. Han har jo lavet alt lige fra stille, rolige ballader til, du ved, I Believe I Can Fly til, til sådan nogle tracks som Sex Me, altså du ved, han har virkelig været rundt omkring også R&B Thug og sådan nogle ting der. Så det var også virkelig fedt at se den måde, han gjorde det på. Også inden for R&B-verdenen, så var også de her som The Underdogs, hvis man kan tænke rent producermæssigt. The Underdogs var med til at skabe nogle af de største tracks, der overhovedet har været inden for R&B. Igen med arbejde sammen med Tyrese og Marion og Chris Brown for den sags skyld. Også i de her tidlige 2000'er, hvor de virkelig var med til at skabe den lyd, der var i den æra, og ligesom fik fastlagt, at det her, det var sådan her, R&B skulle lyde på tidspunktet. Ligesom at man, lad os se, i dag, der har vi jo, det vil sige, i dag der er det meget mere forskelligt, hvem der lige er producerne på de forskellige ting, synes jeg. Men de var virkelig med til at gøre det her til sådan en epoke på en måde, og med til at sige, jamen sådan her kan man få en bas til at lyde, og virkelig få den til at svinge rundt, og trommerne der er sådan lidt tørre i det, og sådan, og med til at skrive de her hooks og vokaler, og sådan, med i hele processen. Så det var virkelig nogen, der rykkede nogle ting for mig, og ligesom, kan man sige, det er ikke, jeg vil ikke sige, min egen lyd måske ligner noget af det, men det er altid noget, jeg har lyttet til, og jeg er altid mere sådan automatisk at samle op på nogle ting, igen, underbevidst, hvor jeg ikke sådan rigtig, ved, hvor det kommer fra, men så når jeg kigger tilbage på det, nej, skal jeg godt sige, nej, det er fordi, jeg hørte det her, det minder meget om det her på en måde, ikke? Lad
os se. Lad os se, inden for den her London dubstep-scene, der var inde i den. Så var som sagt Swindle, hvor jeg ligesom igen fik øjnene op for mig, at det her elektroniske også kunne være meget fedt. Men Swindle han inkorporerede også jazz i dubstep. Og ligesom tog igen akkorder og melodier og sådan lidt skæve skalaer og sådan nogle ting der, og tog det med ind i det. Samtidig med, at der var sådan en rigtig tung basslyd. Og det gik op for mig sådan, at man godt kan få det hele til at virke sammen, få det hele til at spille sammen på en måde, som jeg ikke sådan rigtig havde hørt før jeg ligesom havde hørt ham. Og så bare kunne følge med i, hvad han har lavet de sidste mange år. Ligesom, han har bare holdt fast i sin lyd, virkelig holdt fast i sin egen lyd, og ikke sådan rigtig gået ud over den på den måde, og virkelig holder fast i det. Så det er meget sådan, kan man sige, idoliserende på en måde, hvor jeg ligesom tænker, at det er også sådan, jeg vil også gerne være et sted, hvor jeg ved, at jeg har min egen lyd. Og når folk kommer til mig, så ved jeg, at det er det, de får, eller så ved de, at det er det, de får, hvis man kan sige på den måde. Og så min egen lyd er jo ligesom en stor grød af alt, hvad jeg ligesom har samlet op fra alle de her forskellige ting. Også fra Neo Soul med, lad os sige, Music Soul Child, for den sags skyld. Du ved, lavet tracks som det der Sunny Just Friends, ikke? Og Beautiful og Love, for den sags skyld. Sådan, alle de her bløde tracks sammen med det hårde. Og jeg tror, når man blander det, så får man ligesom det her, de her hårdt slående beats, men samtidig med en harmoni, som der ligesom omfavner en på en måde, og kan gøre det til, kan man sige, en lidt anden oplevelse, hvor det ikke er det ene eller andet, men det er en blanding af de to. Og ligesom, kan man sige, få folk med på en anden måde. Det er ikke hele tiden begynder at være, det her track, der bare kører på og på og på og på, og det er så repetitivt for den sags skyld. Det er godt, fordi jeg tænker, at det jeg laver om, virker måske ikke repetitivt, men det er repetitivt i sit skelet. Det handler bare om, kan man sige, de her harmonier og melodier, som der gør forskellen eller ændringen i dem. Men i virkeligheden så er de super ens, når man kører igennem det hele, sådan, hvis man kigger på det rent musisk. Kan man sige, ellers når vi så går senere, nu er jeg gået lidt igennem, kan man sige, det tidlige og sådan de forskellige dele, så lad os komme ind på Soulection for eksempel. Dem har jeg jo lyttet til de sidste 3-4 år, og de fik som sagt ligesom fastlagt alt det her, hvor at jeg ligesom godt kunne få det til at klikke sammen, eller de har i hvert fald fundet en platform, hvor de godt kunne et andet marked, hvis man kan sige det på den måde. Og det er jo ikke noget, der sådan rigtig nåede frem til Danmark. Det er stadig heller ikke sådan rigtig nåede frem til Danmark. Det kan man også godt se. Og det er også helt fint. Men det var ligesom, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Men det var stadig det der, hvor man sad, du ved, hver nat og bare satte Selection Radio på i ørene, sådan 2-3 timers radioprogram. Og satte man det bare i ørene, og så slapper man bare af. Og så kommer man i seng, og så lytter man til det, til man falder i søvn. Og nærmest har man måske musik i ørerne hele natten, mens man sover, men man lægger ikke sådan mærke til det, man falder bare i søvn til det. Og jeg fik hele tiden at vide af min far, det var dumt, men jeg ved ikke, jeg gjorde det alligevel. Så ja, det der med virkelig at lytte til musik og mærke musik på en anden måde, hvor det, musik er blevet meget en baggrundsting. På en måde. Der er ikke så mange, der sætter sig ned og virkelig bare gennemlytter et helt album og får det hele igennem og ligesom tænker, det er super fedt. Musik er blevet meget mere, igen, en baggrundsting. Og det tror jeg egentlig også er fint nok, som det er, fordi det kan godt være, at man ikke bevidst det kan mærke til, men igen, det er det underbevidste. Og det tror jeg, mange folk måske, hvad kan man sige, undervurderer, hvor stor betydning det kan have. Fordi igen, mange af de idéer, man får, er ofte ikke ens egne jo. Dem har man samlet op et eller andet sted på en eller anden måde og ligesom kommet til dig. Så det der med, at man hele tiden lytter til musik, man lytter til musik, mens man er i metroen, mens man er i bussen, eller hvis man er på vej til det ene eller det tredje sted, så samler man ligesom også op på de her ting her. Derfor er det også meget vigtigt, sådan, hvad man lytter til, og sådan, ja, hvis man virkelig mærker til, hvad det er, man lytter til. Det behøver ikke engang være noget med vokal på. Det kan også bare være noget, igen, noget instrumentalt, noget helt uden tekst på. Og stemningen, det kan give. Altså det kommer selvfølgelig også an på ens humør, men når jeg sidder i bussen, eller når jeg sidder på vej til arbejde, eller et eller andet, så har jeg ofte ikke sådan noget mere hårdt slående på i ørene, så det er meget sådan noget
meget laid back. Det igen, det er baggrundsmusik, så sidder jeg og kigger lidt ud af vinduet og kigger på de folk, der ligesom kommer forbi mig. Og det er jo ligesom med til at give verden en stemning på en måde. Og ligesom gøre, fordi det er måske et problem for mig, men jeg synes, at verden godt kan virke lidt steril, når der ikke er musik på en måde. Selvfølgelig er det fint nok, at der er mennesker, men det er jo ikke hele tiden, man skal have musik i ørerne, men når jeg er på vej fra A til B, så vil jeg gerne have noget, der ligger en stemning, noget, der ligesom sætter mit humør på en måde, eller noget, der ligesom sætter tempoet i min hverdag. Ja, med det sagt, så kan jeg lige gå lidt tilbage i mig, som i, hvordan jeg begyndte at lave musik. Jo. Det var det her med, at det startede med at få lidt musikundervisning og sådan, og komme lidt ind på det på den måde. Men altså, da jeg kom tilbage ind i det med at producere, så har jeg kun lavet musik alene. Jeg tror, jeg lavede musik alene i 5 år eller sådan noget. Og ikke sådan rigtig lavet musik med andre, kun lavet for mig selv. Hvor jeg så flyttede til København. Så mødte jeg nogle gutter i crew, der hedder Idyllic Crew, eller Idyllic Entertainment hedder det så i dag. Og så blev jeg inviteret ud til deres studie. De havde fundet mig på SoundCloud og diggede noget af det, jeg lavede. Og det var første gang sådan, okay, fedt nok, og de ville gerne købe nogle af mine beats. Sådan, okay, hvor meget skal jeg sælge dem for, eller hvor meget er det egentlig værd? Og så lowballede jeg den fuldstændig og solgte sådan 5 beats for 1000 kroner eller sådan noget. det var bare sindssygt billigt. Men så blev jeg inviteret ud i deres studie. Og fik lov til at sidde derude for første gang med andre mennesker, og så kunne man ligesom sidde og sådan, spiller man en akkord, og så sådan, er det fedt? Er det godt nok det her? Nå, det var fedt nok og sådan noget, og så ender man med at komme tilbage til dem, og blive inviteret derude igen, og så lige pludselig kommer der sådan et organisk forhold, hvor man ligesom bare begynder at mødes mere med anden. Ikke så meget på grund af musikken, men fordi vi også bare kunne lide hinanden personligt, så det betyder også utrolig meget for mig, det der med, at når man så egentlig er begyndt at lave musik med andre folk, og det ikke bare er inspirationer fra den anden side af kloden, eller når man lige hører på nettet. Så den her sparring, der er, når man sidder i studiet med andre mennesker, det er jo også en kæmpe inspiration i sig selv, og det der med at lære, og ikke bare det der med at lære først og fremmest at få kritik, men også det der med at lære at give kritik, ærlig kritik, og lade den her bold køre frem og tilbage. Det var noget, jeg havde lært for første gang, fordi jeg var 2 år siden, ikke? Og siden da, så jeg har bare fået mulighed for at lave musik med flere og flere folk, efter jeg er flyttet til København, og jeg har heldigvis fået noget god respons på det, og det er også den respons, jeg har fået af, at du har de der rigtig tykke soul-akkorder lige, og sådan, men alligevel er der de her trap-elementer og de elektroniske elementer i det, og sådan. Og det er først der, hvor jeg føler, at jeg har fundet min egen lyd, efter måske 7-8 år, hvor jeg virkelig kan sætte mig ned, og det sådan, så laver jeg bare noget, og jeg ved med det samme, at det er ikke noget, som andre helt har på samme måde, men samtidig så er det bare en blanding af alle de her forskellige ting, som ja, jeg har forklaret indtil videre. Ja, jeg skal ikke sådan rent musisk inspiration. Der er ikke så meget mere i det på den måde, fordi man kommer også til et punkt, hvor at man ligesom også selv er nødt til at skabe sin egen inspiration, eller nogle gange så er man også nødt til at bare holde en pause for alt, der hedder inspiration på en måde. Det der med, at man måske nogle gange skal stoppe med at lytte til det, man hele tiden lytter til, fordi ellers så kører man meget i et loop, lige pludselig har jeg også lagt mærke til nogle gange. Og det er også noget, jeg kan blive rigtig, rigtig træt af, eller sådan. Jeg kan begynde at kede mig meget hurtigt, hvis det, jeg laver, er meget det samme. Og også det kommer tilbage på det der med alsidighed. Altså, hvis man er alsidig, så er det også svært at kede sig lige pludselig. Fordi så ved man, at hvis man har været meget i den ene lejr, så kan man rykke over til den anden lejr og ligesom gå ind og udforske den noget mere. Fordi det var svært nogensinde at blive mester af én ting, eller flere ting for den sags skyld. Der er hele tiden noget nyt at lære, og noget nyt at få formet ud af det. Så ja, inspiration er jo en blanding af kreativitet og, ja, og kan man sige, og ikke at blive kædet ihjel, på en måde, ikke? Det her med, at man skal også huske at lege. Inspiration kan jo komme lige pludselig, når man sidder i studiet og sidder med en eller anden lyd, en eller anden synth eller et eller andet, og man sidder og leger lidt med den og prøver lidt forskellige ting af med den, fucker den op med en masse forskellige effekter og sådan nogle ting, og så det der har man ikke prøvet før, sådan, det er den mega fed lyd, og sidder man med en melodi, og så laver man en melodi, og så laver man en masse ting ud fra den. Og så lige pludselig så er man bare sådan, nej, fuck den der melodi, jeg beholder de her akkorder her.
Og så kan man sige, det kan godt være, at det er der, inspirationen startede, men kilden er ligesom gået væk og har ligesom rundt og fået lov til at forme sig til noget andet. Hvor man ligesom lige pludselig står med et, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men hvis man siger, hvis man har et punkt, så går man til fra A til B. Jamen, så går man måske, så bliver man til B igen, så går man til C, så går man til C, så går man til D, og så skal man lige tilbage til C. Og så prøver man lige D2. Ej, det går heller ikke. D3. Ja, okay, vi går til D3. Ja, okay. Nå, men, der var sådan noget i her ved A. Kan vi ikke lige prøve at blande D3 og A sammen lige pludselig, ikke? Og så har man lige pludselig et stort, mærkeligt net af alle mulige punkter, som man ligesom kommer op med i løbet af den her proces her. Og det er langt fra alle punkter, man kommer til at beholde. Langt fra, og det handler også om, når man kan sige til sig selv, at nå ja, okay, det kan godt være, at det her det er lort, eller det kan godt være, at man lige føler den i øjeblikket, men så lytter man til det en uge efter, og så er man sådan lidt, ej, det var måske, jeg skulle måske hellere have blevet med den anden idé, jeg havde. Men man kan stå altid, det er jo det fede ved den digitale verden, det er, at jeg kan få lov til at beholde alle de forskellige idéer, man får i løbet af den her inspirationscyklus, hvis man kan sige det sådan. Ja, noget andet, man jo egentlig også, noget jeg nogle gange selv gør, det er jo at tage a cappella og prøve at lave et remix af en sang. Så starter jeg med a cappellaen, laver et beat til det, så skotter jeg a cappellaen, og så har jeg lige pludselig et track. Og sådan kan man meget hurtigt komme til at lave musik. Så ja, jeg ved ikke, hvordan man ellers skal komme ind på inspiration. Fordi som sagt, så er det jo en blanding af det der med, at det skal komme indenfra og udefra. Det er hele tiden en blanding af det, hvor ligesom sparer frem og tilbage. Det er aldrig kun den ene eller den anden. Der er ikke nogen i den her verden, der kan sige, at alt, hvad de laver, kommer kun fra dem selv på nogen måde. Og der er heller ikke nogen, der kan sige, at alt, hvad de laver, kommer kun udefra. Det tror jeg er umuligt, fysisk og psykisk, for den sags skyld. Og ligesom for, kan man sige, ja, det er måske nærmest arrogant at sige. Det er ligesom, hvordan man bliver dannet som menneske. Det er også en inspirationsproces i sig selv, hvor at igen, man bliver dannet af de mennesker, man er omkring, men de mennesker, man er omkring, bliver også dannet af dig på noget. Så igen det her, hvis man er flere musikere i et rum, og man sidder ligesom er i gang med at lave et stykke musik, så er det jo det her med, at det er lige meget, hvor mange. Det kommer jo ikke an på, hvor mange idéer den ene eller den anden får. Det kommer an på, hvordan at de to forskellige parter, eller tre forskellige parter for den sags skyld, kan bruge hinandens idéer til deres egne idéer, og ligesom køre de her punkter rundt, og gøre det, ja, og på den måde inspirere hinanden og sig selv. Så det er sådan en spiral, hvor det lige pludselig går hurtigt nogle gange. Og så, før man ved det, så er der gået 8 timer, og klokken er 5 om morgenen. Og man skulle have gået i seng for lang tid siden, men man kunne ikke gå i seng, fordi man føler ikke, man har nået et færdigt produkt. Eller ikke, det er jo ikke nødvendigvis et færdigt produkt, men det er jo måske det her med, at man føler ikke, at man har nået til det punkt, hvor man ikke synes, eller hvor man synes, man har nok punkter for den sags skyld. Som jeg snakkede om før, det der med, at nu har jeg nok idéer. Nu skal jeg begynde at vælge at vrage de her forskellige idéer. Nu kommer elimineringsprocessen i mine idéer. Og ligesom have et færdigt produkt med det, og gøre det færdigt, og finpolere det. Og så få det ud. Fordi man kan jo heller ikke bare lægge en masse random idéer ud. Det kan man vel godt. Det bruger jeg også SoundCloud til. men hvis man virkelig skal have et færdigt produkt, som folk kan føle, og folk selv kan blive inspireret af, så kræver det også, at dine idéer føles færdige. Sådan så, at når det kommer ud til folk, så kan de ligesom tage din idé og måske udvælge nogle af de punkter, der er i det. Lad os sige, det er en bas i din sang, eller det er nogle korter, eller det er en melodi, eller det er en måde, din trommer er sat op. Så ligesom bare tage de enkelte elementer. Og hvis man kan være, hvis det hele sidder sammen, og der alligevel er plads nok til, at man kan udvælge i det, så kan man også godt inspirere andre mennesker, tror jeg, på den måde. Det er i hvert fald sådan, jeg føler, det virker for mig. Hvor jeg kan låne enkelte ting fra andre. Og så er det ligesom det, hvor jeg har lånet en masse enkle ting fra rigtig mange forskellige artister og rigtig mange forskellige genrer. Og så samler det til mit eget, til min egen lille klump af idéer.
og så ligesom få sendt den ud til andre folk, og forhåbentlig kan gøre det samme.